slap jeg. Og så sagde det bare, og der kom en masse bobler, og så sang kunne bare, selvom hun er reddet til at stå. Så prøvede jeg igen, og hun sang stadig. Ej, hun sagde, at de her bulldogs der, at de havde ikke så meget pels, så der var ikke så meget luft til at holde dem op, og benene de var for korte i forhold til kroppen og sådan noget, så det var faktisk svært ved at svømme. Ja. Men hun prøvede det ikke engang. Nej, hun brugte ikke engang benene eller noget. Det var bare stille. Nej, det gjorde hun sagt ikke. Er det så bare en ekstra på, eller? Nej, så stoppede hun bare jo ikke. Hun var simpelthen så lille. Tag den, Tess! Jeg tænkte, så var det Tag den så! bedre at stoppe, end jeg prøvede at droppe den igen. Løber vi rundt om træet nu? Planen er, at hun gider prøve igen. Nu er hun blevet ældre, så håber jeg sådan lidt, at hun kan finde ud af det. Så kunne det være hyggeligt, at de kunne komme ud og svømme begge to. Så. Men var det sådan en kedelig hund? Ja, som sådan en gammel hund. Det er stramme på bilen, når vi kører hjemme. Kom! Så skal den bare Kom så. den pind der. Ja. Bonnie, hold. Det piver helt. Nej, Tess. Nej. Det trækker bare helt vildt. Ja. Dengang hun var yngre.